in the time of our lives, baby. Turn the music up. Hej og velkommen til Året, der gik. Vi har taget fat i nogle af de mest væsentlige emner, der har været i løbet af skoleåret, som f.eks. aflysning af OG League. Og skolens nye medarbejder Paul. Rygergården til festerne. Turen til Prag. Og mangel på caféer det første halvdel af skoleåret. Se med her. I år valgte Thomas, arrangøren af OG League, at aflyse turneringen på grund af dårlig opførsel fra deltagernes side. Hvis du har lyst til at gøre noget for, at OG League kommer tilbage til næste år, skal du henvende dig på denne mail. I år der var den klassiske Prag-tur en lille smule anderledes, fordi vi havde 2 udvalg. Det skabte både konkurrence imellem de 2 Prag-udvalg, og det skabte også forvirring for eleverne og især førstegærerne, fordi de ikke vidste, hvilket udvalg de skulle rejse med. Vi lavede så en debat, hvor at de 2 udvalg de fortalte lidt om hver deres tur, og de kunne snakke om, hvorfor deres tur det var den bedste. Et emne, der har været meget omdiskuteret i år, er den nye rygelov. Den har gjort, at det ikke længere er lovligt at ryge på skolens areal, og det har selvfølgelig også medført, at rygergården bliver afskaffet til festerne. Efter en lang række overtrædelser af rygeloven til skolens fester, fik festudvalget overtaget ledelsen til at få rygergården tilbage. Og til de sidste 2 fester har rygergården fungeret udmærket, så må ikke, at rygergården kommer permanent tilbage. I den forbindelse der har vi fået en ny ansat på skolen, der hedder Paul, som går rundt og tjekker, om folk de ryger. Og nogle elever de er lidt bange for ham, og andre de synes, at han er rigtig sød. Men han er i hvert fald kommet for at blive. Et andet emne, vi tog op i år, var manglen på caféer den første halvdel af skoleåret. Det skyldes simpelthen, at administrationen ikke havde planlagt det godt nok. Desuden kom der en del klager fra eleverne, fordi man ikke kunne tage venner med uden for skolen med til caféerne. Men det er simpelthen ikke muligt, fordi at skolen skal derved anskaffe en anden alkoholbevilling, og at der i forvejen ikke bliver solgt nok billetter til, at alle eleverne på skolen kan komme med til caféerne. Og selvfølgelig skal eleverne, der går på skolen, have første ret over billetterne. Så er der ikke andet tilbage at sige end tak for i år. Og held og lykke med alle jeres eksamener. Vi ses til august. We in the time of our lives, baby. Turn the music up. Prime time.